Hej, jeg hedder Lars Kruse, og jeg er inviteret til at tale ved Agapes Inspirationsdag den 11. november på Diakonhøjskolen. Jeg skal sige noget om supervision. Jeg har været præst i Folkekirken i mere end 30 år, og jeg har i næsten alle årene givet supervision på sjælesorg, både til lægfolk og til præster i Folkekirken. Og i alle årene har jeg undervist i sjælesorg. Jeg glæder mig til at sige noget om supervision for jer, fordi jeg ser det som en meget vigtig måde at lære på. Og for supervision er en hjælp til at udvikle et dialogforhold til sin sjælesorg, eller til sit arbejde i det hele taget. Vi kan hele tiden blive dygtigere til at hjælpe andre i sjælesorgssamtaler, og vi kan støde på udfordringer, der rammer os selv. I supervisionen hjælper vi hinanden til indsigt og til afklaring. Det vil jeg sige meget mere om den 11. november på Diakonhøjskolen.